Jeg har igen fået fat i de to anførere, og det er jo... Grøn fra Tuse og Sofie fra Stenhus. Godt. Kan I prøve at sætte lidt ord på den kamp, vi lige har været igennem? Ja, altså, vi vandt 7-0, så jeg synes, det gik meget godt. Ja, vi tabte 7-0. Men vi spillede også mod hold, der var bedre end os, så det var fair. Det var fair nok? Ja, man kan sige, at det var en slags revanche, fordi vi tabte til det sidste år. Okay, så det er lige lidt flødeskum på lavkagen? Ja, det må man sige. Kender I noget til, hvilket hold I kan komme til at møde i næste runde? Vi skal mod Sofienerskolen. De har vist vundet 9-1 eller sådan noget over Lilleskolen. 9-0. Det kan jeg kun bekræfte, for det var jeg ude. Ja, okay. Så de vandt 9-0. Okay. Så. Ja. Godt. Tak til jer to. Tak fordi I var med. Held og lykke til jer mod Sofielund. Kom igen til jer til næste år. Okay. Tak for i dag.